Velkommen til denne video. I dag så skal vi spille Pikmin. Pikmin, det er rigtigt. Malte, det kan være, du lige skal fortælle, hvad det handler om, Pikmin. Ja, Pikmin, det handler om, hvor man er sådan en, sådan et menneske, og så har man sådan nogle aktige små planter-agtige nogle. Mm-hmm. Og så gælder det om at få sådan nogle 7 af de der kugler, eller ens andens kugle. Og der er en, der er rød, og en, der er blå. Ja. Og så har man de der planter til at hjælpe i. Mm-hmm. Okay, det er nemlig rigtigt. Det er lidt svært at forklare. Ja, I må følge med, og så er jeg sikker på, at det alt sammen giver mening lige om lidt. Nå. Hvad for en bane vil du have? Den første. Den første? Den der, du plejer at tape på? Den, du plejer at blive et af okay. Jeg taber et. Vi spiller den. Det ved vi godt, hvordan man gør. Ja, der kan I se. Der er de 4 gule kugler og hver vores farvekugle der. Så det kunne bare en. Ja, okay. Og hvem er hvem her? Er jeg er den øverste. Jeg er blå. Jeg er rød, og du er blå. Okay. Kom her, mine små planter. Tag dem. Så skal man kaste sine små radiser over og samle point. Og så kan man få nogle nye radiser. Eller få flere af dem. Så samler jeg... Ja, vi samler nogle point der, ikke? Der, og så kommer der nogle flere radiser der, kan jeg se. Oh, jeg ved ikke rigtigt, jeg synes... 2 sekunder. Jeg synes, jeg har lidt dårlig forbindelse her. Okay. Så. Nå. Så prøver vi igen. Oh, jeg skal lige samle mine pigments op her. Malle, du vælte. Og jeg er jo seriøst langt bagefter allerede. Åh. Oh. Jeg er på en is. Hallo, kan du ikke gå lidt hurtigere der? Jeg kan få en til. Åh, oh, nu kan jeg sende noget over til dig. Ja, ja. Se, der er en gul fugle, den snupper jeg. Har du det? Jamen, så kan du ikke vinde, hvis jeg tager den anden. Så, nu racer vi afsted her. Går det godt, Malle? Mm. Mm, det er godt. Åh nej, nu den der, der kan lige sende en derovre. Den lige går noget. Øj, jeg har fået nogle nye pigments her. Ej, hvad sender du over til mig nu? Her. Uh-oh. Kom, vi er dem, der er smuttet. Så vil jeg mere for. Hvad? Det går mere. Du får også noget andet. Ej, tak. Der. Så snupper vi lige de der. Så kan du få den der. Vi dem, der er smutte. Sådan der. Så fik vi lige taget lidt af den der. Jeg skal jo have 3 af de der gule. Hvad har du? 3 gule? Ja. Oh my goodness. Ja, det er jo ikke så godt. Så må jeg hellere komme over og drille dig. Det er godt, du siger det. Nej. Det er du som ligesom. Hvor er der henne? Oh, jeg kunne se mig selv på dig. Så, nu slås vi.
Og jeg smutter. Men heldigvis, hvis du smutter, så kan jeg bare give dig noget. Ja, det kan jeg. Ja. Hvad kommer du med? Jamen, jeg har en hel masse hjemme, så... Du har en på nakken, kan du? Ej, Malle, det går da virkelig ikke så godt, hva'? Ha! Ej, det er også... Det er fejl. Det er strengt. Jeg kan jo ikke nå hende nu. Det svinger jeg bare. Jamen, det er jo klart, når jeg skal rette på kameraet hele tiden, så vinder Malle jo, det er klart. Jamen, du gjorde det kun 2 gange, så det var din egen skyld. Det var din egen skyld, du var så langt, Okay, jamen, så siger vi det. Og du sagde, jeg var i gang med tab. Du sagde, jeg er helt sådan tab. Ja, ja. Kan du vinde igen så? Ja. Nå, skal vi på en samme bane? Nej, ikke. Jeg sagde en anden spil. Nå, okay, vi spiller et andet spil. Vi spiller et andet spil. Ja. Nå, vi tager et spil. Super Smash Bros. Nu. Ikke? Ja. Ja. Ja, så går vi lige op her. Åh ja, vil du være Pikachu? Jeg er Yoshi. Jeg kan godt lide at være Yoshi. Jeg ændrer lige den der. Stok. Ja tak. Ja tak. Og vi er klar? Vi kan jo random igen. Det er meget tryg. Åh oh, nej, den giver det. Ja, smut du bare ud. Smut du bare. Vi ser din Harry Potter hat der. Ja, farvel med dig, du. Ej, nej, nej. Åh. Oh. Ja. Kom du bare herover. Kom du herover. Pikachu. Ja. Hej, Pikachu. Oh, for helvede, mand. Nej. Hallo. Hallo. Hvad? Kom nok ind, kom nok ind, Pikachu. Det er ligesom dig. Ja, okay. Det er også en skyld. Det er ligesom mig, der bare er kæmpe mod dig, der bare står, og du står bare sådan, kom nu i gang. Uha, kom ind til skab, Malle. Åh ja. Jeg synes overhovedet ikke, det kører for mig. Nej, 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 nej. Det kører slet ikke. Jeg står du med der. Det var det, jeg ved du. Pikachu er stærk. Ja. Det kan godt være. Men Yoshi er klog. Hvad har han så gjort noget klog? Ja, det skal jeg vise til det med. Ja, han er klog, hvis han gør det. Han er sjovt. Jeg har godt nok været heldig mange gange. Ja. Det var dejligt, du kunne gøre det. Sådan der. Nu kører det. Endelig kører det. Ja. Hej. Ja, det var en ordentlig støvle, du fik der, hva'? Du røg lige op i luften. Ej, jeg havde ikke troet det. Så skidt, hvad skal jeg? Ja, du kan flyve lige så tørre, så du ved det. Det skal jeg ikke noget. Det burde være dig, det skulle faktisk være noget for mig. Ja, det burde det faktisk. Det er du rigtig. Jeg har ikke rigtig kørt for Yoshi her. Nej, nej, nej. Hvad er det der? Nå. Hej, hej, hej. Det var shit. Vi ses. Nå, det er det, jeg tænker ikke.
Ej. Ja, den der løbet. Løb du bare lige mig. Oh. Okay. Oh. Ah, hvad er det der? Der er noget til mig her. Det gør jeg ikke. Var der noget, der kom efter mig? Nej, det sprang bare en numsebøl. Hvad skete der med den numsebøl? Ja, den blev brændt af, ikke? Din numse blev brændt af, okay. Så er det alle sammen, men alles numse blev brændt af. Hvorfor lækker den? Fik du af mig. Nå, Malle. Tak fordi I så med. Hej, hej. Tak fordi I så med.